Kom så, gå. 8 stykker. Kom så, så skal der ros. Kom nu. Hej Christian. Videre Christian. Så skal du tage noget af det udenfor, ikke? Kom så. Det er ikke for tødt, drenge. Kom nu, Jannik. Kom nu. Kæmpe. Du skal ikke give op nu. Kom nu, Jannik. Du kan godt lige syre. Kom så. Bingo. Kom så. Tæt. 7. Kom så. Tælle. Tæt på. Kom nu. Kom så over. Kom så. Træk til. Kom nu. Jannik i mål. Sådan, skide godt. Kom nu, kæmpe. Det skal ikke være flot, det skal bare være hurtigt. Kom så. Sådan der. Yes, nu kører det sgu. Vandret, kom så. Kun til vandret. Yes. Mangler du taget? Nej, jeg har på. Kom Yep, kom så. Det er sådan det er fint bare det du kan. Ja, kom så. Yes, tæller du vores 5. 8, spænd i maven. Spænd i maven hele tiden. Kom så ned med den op. Op ind igennem, kom så. Sidste tur. Kom så. Spænd i maven. Kom så. Yep, step. Kom så. Spænd i maven. Kom så. Brug benene. Det er godt, det der. Det er skide godt, det der. Det er rigtig godt. Kom så, kæmpe! Kom nu. Sæt af, du må godt fyre selv lidt af. Sådan, kom så. Kom så. Det var 2, kom nu. 3, kom nu. 5 igen. Det kører godt, det der. Kom så. Op. Stræk om. Yes, kom så. Spænd i maven. Cops and cars, the topless bars, never saw a woman. Stræk igennem, kom nu. Så nu er du allerede halvvejs. Kom så! Det er rigtig godt det der, det er rigtig godt. Kom så, kæmpe! Det er godt at få. Godt. Ja, du kan få op længere. Her, Bobo. Kom nu, Bobo! Kom så! Spænd i maven! Tjek på Jannik! Kom så! Yep, kom så! Op med den! Og gå, kom! Godt, ned med den. Kom så, kør. Kom nu.
감사. 감사. 캠프. Bare til vandret. 감사. To mere. Sidste. Godt. 감사. Kæmpe. To gange frem og tilbage. Love me 2 times, baby. Love me twice today. Love me 2 times, girl. I'm gone away. Go, go, go. Love me 2 times, girl. One for tomorrow, one just for today. Love me 2 times. Rigtig godt det der. I'm gone away. Tag din arm omvendt. Ja, tag den her. Og så kan vi gøre den. Ja. Bare stik. Kom så. Kom så. On. Kom så.